Hej og velkommen til Tror du på julemanden? I dag har vi Nikolaj Pedersen med her i studiet, og han skal fortælle om, hvorfor det er, han tror på julemanden, og om julemanden i virkeligheden findes. Ja, jeg tror på julemanden, og det gør jeg af en enkelt årsag. Det er, at jeg selv har mødt ham. Jeg har set ham med mine egne øjne, da jeg var 7 år gammel. Han kom ned til mig igennem vores skorsten og gav mig 7 pakker, fordi jeg var 7 år. Og jeg blev bare så glad. Hvor bor han? Han bor oppe på Grønland sammen med alle sine nisser og sin nissekone. Det var godt. Tak. Så siger jeg tak for det, Nikolaj Pedersen. Det var for lidt. Det var meget hyggeligt. Du vil også sige. Det var meget hyggeligt at være med her i studiet. Ja. Og vi siger farvel og tak, og vi ses næste uge. Til Tror du på julemanden. Hej hej.